Afhængighed er en kompleks måde at håndtere følelsesmæssig smerte på, som søger at lindre et indre tomrum. Den begynder som et forsøg på flugt fra ubehag og lidelse, men med tiden bliver den en ond cirkel. Adfærd, der er afhængig af stoffer eller tvangshandlinger, kan opstå i perioder med følelsesmæssig nød eller som et resultat af mangel på livsformal. Selvom afhængigheder giver midlertidig lindring, har de på lang sigt en destruktiv virkning, da personen bliver fanget i en afhængighedscyklus, der forværrer situationen. Carl Jung, en af de største tænkere i det 20. århundrede, beskriver afhængighed ikke som en moralsk svaghed, men som en manifestation af en ubalance i psyken. Ifølge Jung er afhængighed en måde at flygte fra virkeligheden på, et ubevidst forsøg på at lindre en dyb smerte, som kan stamme fra traumatiske oplevelser, uløste indre konflikter eller mangel på følelsesmæssig forbindelse til sig selv. Denne flugt bliver en midlertidig løsning, der aldrig løser det underliggende problem, men i stedet forlænger det og fører personen ind i en cyklus af gentagelse. Gabor Maté, en ekspert i afhængighed, understreger, at afhængighed ikke kun er et adfærdsmønster relateret til stoffer, men også til tvangshandlinger som overdreven brug af sociale medier, overarbejde eller endda shopping. I sin bog Hungry Ghosts forklarer Maté, at enhver passion eller gentagen adfærd kan blive en afhængighed, især hvis personen ikke har kontrol over den. Selvom afhængighed præsenterer sig selv som en måde at flygte fra følelsesmæssig smerte, søger den ikke kun nydelse, men er en mekanisme til at håndtere dyb lidelse, ofte relateret til et eksistentielt tomrum. Årsagen til afhængighed, ifølge Maté, er ubehandlet følelsesmæssig smerte. Afhængighed opstår som et forsøg på at fylde dette tomrum, men det er altid en midlertidig løsning, der forlænger lidelsen. Maté hævder, at kilden til afhængighed ligger i mangel på mening og følelsesmæssig forbindelse. Mennesker, der vokser op i miljøer med misbrug eller følelsesmæssig forsømmelse, er mere tilbøjelige til at udvikle afhængigheder i voksenlivet, da manglen på omsorg og opmærksomhed i barndommen efterlader et dybt præg på psyken, hvilket skaber en større afhængighed af stoffer eller adfærd for at håndtere smerte. Overvindelsen af afhængighed indebærer ikke kun en ændring i vaner eller viljen fra personens side, men et dybt arbejde med selvforståelse. Jung påpeger, at individuation eller integrationen af de bevidste og ubevidste dele af psyken er nøglen til at overvinde uhensigtsmæssige mønstre. Når man anerkender de underliggende årsager til afhængigheden, som følelsesmæssig smerte eller uløste traumer, kan personen begynde at helbrede og finde sundere måder at håndtere sine følelser på. Denne proces indebærer at konfrontere psykens skygger, de aspekter, der er undertrykt og som ubevidst påvirker adfærd. Derudover understreger Maté, at afhængighed ikke kun er et individuelt fænomen, men også påvirkes af sociale og kulturelle faktorer. Det moderne samfund, der er besat af forbrug, øjeblikkelig tilfredsstillelse, bidrager til skabelsen af afhængigheder ved at fremme overfladiske og materialistiske værdier. Den forbrugerkultur, der fremmer, at folk søger tilfredsstillelse i eksterne ting, forstærker det indre tomrum og øger sårbarheden over for afhængigheder. Maté understreger også, at social stress og kulturelle pres nærer afhængigheder ved at skabe et miljø, hvor folk søger trøst i destruktiv adfærd. Derfor kræver overvinde af afhængighed ikke kun individuel indsats, men også passende social støtte. Sundt forhold, som det man kan finde i støttegrupper eller blandt venner og familie, er afgørende for helbredelsen. Jung understreger også vigtigheden af relationer i den menneskelige psyke, da mennesker udvikler sig inden for en social kontekst, der har en dyb indvirkning på deres følelsesmæssige velvære. Støtten fra samfundet, forståelsen fra andre og følelsesmæssig forbindelse er grundlæggende for at opnå en dyb transformation. Afhængighed er en dysfunktionel måde at forsøge at løse et følelsesmæssigt, spirituelt eller eksistentielt problem på. Helbredelsesprocessen indebærer at kigge indad, reflektere over de underliggende årsager til den adfærd, der er afhængig, og gennem bevidsthed og integration af psyken overvinde de skygger, der kontrollerer os. Det indre arbejde er essentielt, men ekstern hjælp, enten fra venner, familie eller støttegrupper, er også vigtig for at følge helbredelsesprocessen. Jung og Maté er enige om, at afhængighed ikke blot er et spørgsmål om vilje, men et symptom på et dybere problem. Men samfundet ofte dømmer og stigmatiserer de afhængige, opfordrer både Jung og Maté også til at se ud over overfladen og forstå, at afhængighed er et fejlagtigt forsøg på at finde lindring af en større smerte, og at den sande helbredelse kun opnås ved at erkende og helbrede den underliggende smerte. Sammenfattende er overvinde afhængighed en kompleks proces, der ikke kun kræver individuelle bestræbelser, men også social støtte og et dybt arbejde med selvforståelse. Afhængighed er en måde at håndtere lidelse på,
Men kun ved at konfrontere de underliggende årsager til denne lidelse, kan man opnå en sand transformation og helbredelse. Vejen til helbredelse er en integration af alle aspekter af psyken, og gennem bevidsthed og passende støtte er det muligt at bryde fri fra afhængighedscyklusser og leve et mere fyldt og balanceret liv.